De seneste måneders store flygtningestrømme har på kort tid sat EU under stort pres og fået dem til at stille spørgsmål omkring, hvordan de skal handle og hvad der er det rigtige at gøre. Og ud fra det har jeg opstillet en problemformulering og 3 underspørgsmål. Jeg vil starte med at svare på delkonklusion 1, som lyder: hvilken effekt har Dublin-forordningen haft i forbindelse med flygtningekrisen? Jeg synes, det er vigtigt at sige, at Dublin-forordningen, der alle EU-lande er medlem, og det skal simpelthen sikre, at en asylansøgning kun behandles af ét land, og at man hurtigst muligt finder frem til, hvilket land, der er ansvarlig for proceduren, og dermed så forsøger man at undgå misbruget af asylsystemet, og at asylansøgeren sendes fra land til land, og det står i bilag 6. Men under den her flygtningekrise, der er forordningen den er simpelthen blevet brudt, da flere lande har sendt de her flygtninge videre. For eksempel har Tyskland sendt flygtninge op gennem dem og videre til os, og ligesom vi sender videre til Sverige, fordi vi ikke gider have dem. Og det har simpelthen sat spørgsmålstegn den her frie bevægelse. Og det har haft den effekt, at forordningen den er ikke blevet taget alvorligt, og i det land har sendt flygtningene videre. Det har så lagt rigtig stort pres på de her ydergrænser, som især de sydliggende lande som Spanien, Italien og Grækenland, hvor de her flygtninge har ramt landene først. Og de har ikke nok ressourcer til at tage imod alle de her flygtninge, og så er derfor blevet nødt til at sende dem videre. Og det har hermed forårsaget den her skæve fordeling. Og i bilag 2 så står der faktisk, at der er 9 EU-lande, som er blevet anklaget for 40 tilfælde af manglende gennemførsel af den her vedtagne EU-lovgivning på asylområdet, og det kan så medføre til en bødestraf. Så derfor så forordningen, den har sat spørgsmålstegn, og den har svækket den her frie bevægelighed. Og forordningen, det er en overstatslig aftale, så det er meget kritisk, at den ikke er blevet overholdt. Men det kan derfor konkluderes, at der er kommet den her skæve fordeling, og det har tvunget EU til at handle. Blandt andet siger Jean-Claude Juncker i bilag 4, at EU skal handle nu. Og en anden løsning, det kan også være at stramme de her ydergrænser. Det bliver snakket rigtig meget om i de givne bilag. Og der ønskes, at 160.000 flygtninge skal fordeles rundt omkring i EU blandt forskellige lande. Og EU-kommissionen er kommet op med en EU-plan for legal indvandring, men den præsenteres først i 2016. Men et andet problem, det er, at flygtninge, de vil ikke for eksempel være i Grækenland, de vil gerne have op i Norden til lande med ikke høj bistand, men de vil gerne op til lande, som også der har god økonomi til det. Og så delkonklusion 2, det er, at hvilken rolle har Tyrkiet i forbindelse med opbremsningen af flygtninge, og hvilke konsekvenser vil det tyrkiske medlemskab have for de fælles ydergrænser. Der er blevet diskuteret meget om, at Tyrkiet de udnytter den her flygtningekrise til at få opnået et medlemskab i EU. Men EU de ønsker at lave en aftale med Tyrkiet, som går ud på, at de her flygtninge de kommer til Europa via Tyrkiet. Og hvis Tyrkiet kommer med i EU og går med ind for den her aftale, så kan de simpelthen stoppe og beholde de nuværende flygtninge i Tyrkiet og sende de ulovlige immigranter tilbage. Men den vil selvfølgelig kun træde i kraft, hvis at de får det her medlemskab, som der står i bilag 1. Men EU har brug for Tyrkiets hjælp. Det kan hjælpe med at lave en stor opbremsning. Men flygtningekrisen den har ændret den her magtbalance. Og et tyrkisk medlemskab i EU, de har visse fordele og ulemper. Fordelene det er blandt andet. Fordelen for det er, at det vil fremme og stabilisere demokratiet i Tyrkiet, og det danner bro til den muslimske verden. Det vil også acceptere bestående traktatkompleks, og så vil arbejde for videreførelse. Og det der er, at Tyrkiet definerer sig allerede sig selv som en del af Europa, men visse ulemper det er, at den europæiske identitet det vil blive udvandet, for der er stor forskel mellem tyrkere og europæere. For eksempel det meste af EU består af kristen, hvor at Tyrkiet er meget. Det består af 98% muslimer. Og så lever de ikke op til de europæiske standarder, og det vil give terrorister lettere ved at brede sig i EU. Og så det vil simpelthen hæmme EU's videre udvikling. Men det kan derfor konkluderes, at den her flygtningekrise er en meget aktuel situation, der kræver, at vi handler nu, og derfor spiller de en ret væsentlig rolle
Men de udnytter så også krisen for, at de kan få det her medlemskab. Men Bjarke Møller han kommer så også med en løsning. Det er, at uden Tyrkiet, det er selvfølgelig at styrke de ydre grænser. Og det fører så videre til delkonklusion 3, som er den løsning. Vil det være en løsning at styrke EU's ydre grænser? Ja, for det vil give en bedre fordeling af flygtninge, og vi vil kunne kende forskel mellem flygtninge og immigranter. Og så vil det også sætte en stopper for deres interesse i EU, da de konsekvent bliver stoppet ved de her grænser, og det vil være svært for dem at komme ind i EU. Så det kan være, at de vil flygte til et andet sted. Men det vil så heller ikke være en løsning, fordi det kræver, at der er enighed i EU, at alle de her lande vil give suverænitet til EU, så de kan bestemme for, hvordan det skal være, de forskellige. Så man skal have lavet et ordentligt fordelingssystem internt, og så som alle skal tilslutte sig. Og så skal man også se på flygtninge som en mulighed, og ikke kun en trussel, som der bliver snakket om i bilag 2. Og derfor kan det så konkluderes, at hvis EU's ydre grænser de skal virke, så kræver det internt i EU, at de forskellige medlemslande de vil afgive deres suverænitet til flygtningeområdet og acceptere en fælles fordeling af flygtninge fra EU's side. Fordelen det vil så være, at den her Dublin-forordning, den vil så træde lidt bedre i kraft, i stedet for at blive brudt så meget. Den ligesom vil kunne registrere immigranterne og kende forskel på flygtninge, og så kan man kende forskel på flygtninge og immigranter. Men til gengæld skal man så også tilsidesætte forordningsregel om, at asylansøgerne skal blive i det land, de først har søgt asyl i. Men der vil problemet så være, at alle medlemslandene i EU, de nok ikke er villige til at afgive den her suverænitet. Da det også, da landene også skal blive enige med befolkningen i deres eget land omkring, hvordan man skal håndtere den her flygtningekrise, da det er jo både, det er ikke alle lande, der er lige økonomisk stærke og har råd til at tage imod alle de her flygtninge og hjælpe dem. Så det handler også meget om deres vælgeradfærd, så hvis de siger, at vi afgiver suverænitet til EU, så er der også nogle af dem, der bliver af befolkningen i deres lande, der bliver utilfredse. Så det er meget skævt. Men til gengæld så får svaret på min problemformulering, som er, hvad vil konsekvensen for et samlet EU være, hvis man ikke kan dæmme for den nuværende flygtningekrise. Det der vil ske, det er, at sammenholdet i EU, det vil smuldre, og derfor er der sådan en diskussion om EU, det vil overleve efter den her flygtningekrise. Blandt andet bilag 2 bliver det nævnt, at når vi ikke finder på en løsning, siger man, at EU er svækket, og når vi så gør det, er EU også svækket. Det betyder simpelthen, at staterne de lukker om sig selv. Så lige meget hvad EU beslutter, vil der altid være nogen, der er utilfredse. Man kan ikke forsvare sig at overbruge penge på flygtninge. Det handler altså om de her vælgere i landet, om hvad de vil vælge efter. Hvilket man også har set blandt andet Tyskland med Angela Merkel. Og så derfor, at der er brug for en ordentlig aftale, der bliver overholdt. Den er nødvendig. Så man skal kigge på Dublin-forordningen og se, hvor meget den egentlig hjælper. Og det kan derfor konkluderes, at hvis man ikke kan dæmme op for alle de her flygtninge, så mister folk troen på EU. Og dermed vil EU måske ikke overleve. Det vil ikke klare den her krise. Så derfor er der brug for, at EU de træder i karakter nu. Så som jeg nævnte før, en løsning kan jo så være at få Tyrkiet med, da de vil kunne hjælpe med at opbremse alle de her flygtninge til at komme op. Og man skal nemlig have skabt lige fordelt de her 160.000 flygtninge. Men Tyrkiet, de misbruger selvfølgelig også den her flygtningekrise til at kunne få opnået et medlemskab i EU. En anden løsning, det er jo som sagt også at forstærke de her ydergrænser, men det har også sine fordele og ulemper. Så derfor der er alle medlemslande, de bliver nødt til at de må bidrage og afgive suverænitet til EU's flygtningepolitik. Og så med det her, der kunne jeg faktisk godt tænke mig at perspektivere til den afstemning, vi skal have her i Danmark den 3. december. Fordi hvis man tager udgangspunkt, perspektivering tager udgangspunkt i bilag 5, som er fra 2011, som man kan ligesom kalde opgangstiden, som handler om, at der ønsker de accept af flere identiteter, og mangfoldigheden er ligesom Europas skæbne, og der er ønske om en human tilgang til asylansøgerne.
Men der kan vi sige, at der er ikke så meget humant over det nu, da lande som blandt andet Ungarn har valgt at sætte pigtråd rundt om deres land, så de her flygtninge ikke kommer ind. Og det er også en generel tendens her i Europa lige nu. Og det her, det påvirker så danskernes afstemning den 3. december. Det bliver spændende at se, om vi stemmer ja eller nej for et EU.